det her, det er geografis svar på, eller foreløbige svar på, hvordan vi kan fastholde vores kursister, som har meldt sig til, og som også har været lukket ind i rummet. Og vores første bud på det her, det er egentlig, at vi gerne vil have, når man kommer hen på de lærere, der er her, at når man klikker på dem, så vil der så kunne åbne en lille video om, hvor den enkelte lærer præsenterer sig selv. Vores andet forslag til det her, det er, at der bliver lavet en introduktionsvideo, som også kan blive lagt ind her. Så når man klikker på den, så har man, hvis man ikke har mulighed for at komme til introduktions eller også til eksamensseminar, så kan man klikke ind her, så er det optaget, og man kan få de informationer, som man ikke går glip af noget, hvis man eventuelt starter senere. En tredje ting, det er, at vi gerne vil have, at der bliver lavet ligesom et lille padlet nedenunder her, med de forskellige hold, som hver kursist kan se, at man tilhører det her hold. De kunne også ligge under den enkelte lærer her, hvor man så kunne se, jamen, hvilke holdkammerater har man, og dem man eventuelt kunne genkende på nogle af de andre hold, som man har nogen at arbejde sammen med. Og det vil sige, at der skal være billeder og navn under på hver af dem. Og så har vi en sidste ting, vi gerne vil have med, det er, at når man vi gerne vil cirka en gang om ugen, at så vil underviserne lægge et aktuelt geografiemne op. Det kan så enten være, at der bliver sendt på mail en artikel. Det kunne være, at der bliver lagt med ind i rummet her, så man har en eller anden form for aktivitet, der sker undervejs her. Skal vi bare